Jeps, vi skal lige have rettet eller redigeret vores fundament, således at terrændækket, gulvet, kan komme ud under vores vinduer, der går til gulv, og døre. Herunder i gavlen, der har jeg en dør. Og der er et vindue her ved siden af, og så er der et dobbeltvindue herover. Det skal jeg lige have skåret ud, ligesom jeg har gjort her. Således at vi kan få gulvet ud på plads. For at gøre det, så er det nemmere nu her. Der står jeg i den, der hedder Hidden Line. Den visual style, der hedder Hidden Line. Hernede i bunden af skærmen kan jeg trykke på boksen. Og så kan jeg gå ind og sige wireframe i stedet for. Så kan jeg se igennem vores fundamentstegning. Det vil sige, nu hvor vi kan se ned igennem, så kan vi også få skåret ud i vores fundament her. Jeg går over i fanen Modify. Og under Modify her, der bruger jeg den, der hedder Split Element. Og jeg sikrer mig lige, at der står Delete Inner Segment. Den sikrer jeg mig lige, der er et flueben i. Så får jeg en lille kniv. Og nede i nederste venstre hjørne hernede, der står Select an Element to Split. Der kan man til enhver tid se, hvad det er for det element, man udpeger. Og det kan godt være ret væsentligt. Her, der får jeg en lille streg, og det er Basic Wall Fundament 390 mm LV Thermoblock, det vil sige vores liggeterm. Jeg klikker. Og flytter over på den anden side af mit vindue her. Hvis jeg rammer for tæt på falsen, det kan I se der. Så står der lige pludselig tegl 408 mm isolering. Det vil sige, at nu er jeg ved at skære væggen ovenover, altså i stueplan over. Og det er lidt uhensigtsmæssigt. Så jeg flytter lige, og så siger den fundament 390 termoblok, og jeg klikker. Og så forsvinder stykket her imellem. Samme gør jeg ved den næste herinde. Jeg har falsen der. Jeg kan også godt klikke herude. Det betyder ikke så meget. Sådan der. Escape et par gange, så vi kommer ud af funktionen. Så skal vi lige have rettet vores fundament, så det aligner til vores vinduesfals. Og jeg bruger den funktion, der hedder Align. Og udvælger den fals, jeg skal ramme. Og efterfølgende det, der skal flyttes derhen. Det gør jeg hele vejen på tværs her. Falsen jeg skal ramme. Og sådan der. Igen. Falsen jeg skal ramme. Og der. Og sidste gang. Falsen jeg skal ramme. Og falsen der skal ud. Sådan der. To gange escape. Det var i første omgang de huller, der skulle skæres. Jeg skifter lige til 3D View, og så kan man se her, der er opstået de huller under vores dørvindue og dobbeltvinduesparti. Skifter tilbage igen til vores fundamentsplan. Skal vi lige have lukket vores huller der, så jeg går i Architecture, vælger Wall. Der har jeg min Basic Wall 120, som vi også brugte ved vores søjler. Den kan jeg fint bruge her også. Så jeg vælger simpelthen bare at klikke mig ud. Jeg har fjernet fluebenet i chain, så den ikke hænger sammen. Det gør det lidt nemmere. Og hvis jeg kommer til at vende den forkerte vej her, eller tegne den forkerte vej, så har jeg muligheden for
når jeg har trukket den ud her, trykke på space, inden jeg klikker med musen. Sådan der. Og så vender jeg væggen. Sådan der. Escape på gang. Og så skulle vores huller i 3D-view også gerne være lukket. Jeg skifter til 3D-view, og der er lukket for soklen. Der opstår nogle komplikationer, når vi kommer tæt på vores false. Så der kommer lige en del 2 af denne her video. Eksempelvis false som herover, men den kommer lige i anden del.